Okay, lad os få det her gjort. Oprindeligt skulle det her have været rødvin, fordi det ville passe til stykket, men klokken er 12 en søndag middag, det får jeg jo ikke drikket. Hallo alle sammen, og velkommen til den her forhåbentlig brugbare video om devicing. Devicing! Hvad er det? Kort sagt handler devicing om at skabe noget fra bunden, at have flade hierarkier og organiseret kaos. Heads up! Den primære kilde for denne videopræsentation bliver Kjølners kapitel i Med skuespilleren på arbejde, men jeg vil også tage information andre steder fra. Den kilde jeg bruger vil stå heroppe i hjørnet, og jeg vil så vidt muligt forsøge at lave ordentlige APA-citationer, så de kan bruges i fremtiden. Så, devicing er en metode for kreativt arbejde, der startede i omkring 1960'erne i teaterverdenen, som i modsætning til mere etableret teater er noget man skaber fra bunden, og ikke noget der kommer fra en bog der allerede er skrevet. Alle beskrivelser af devicing skal forstås i skyggen af en teaterverden, der normalt er meget lukket modus, lad os sige. Det er ofte her er manus, det er dine replikker, lær dem, udfør dem, done. I devicing er der som sådan ikke en bog, man arbejder ud fra, men ofte et koncept eller en idé, man så skaber noget fra bunden. Ofte med en gruppe, ofte med meget improvisation, og næsten altid et work in progress. Der er ingen forudbestemte roller i devicing, umiddelbart ingen instruktør eller direktør, som betyder, at alle har noget at skulle have sagt om noget, og derfor burde alle have ejerskab af stykket. Kollektiv kreation. Flad det hierarki. Fordi man fungerer som en gruppe med egne oplevelser og meninger, vil ens produktion blive tilpasset efter behov. Da det er lidt kaotisk, og der vil være mange forhandlinger imellem menneskerne, så kan man vælge at gøre devicing lidt mere topstyret og delegere nogle lederroller ud. Devicing kræver bare, at alle har en kreativ involvering i forestillingen. Der kan stadig være lidt ledelse på. Processen er derfor meget åben modus, og det er vigtigt, at alle kan samarbejde og er gode til at bygge på idéer. Da der ikke er et planlagt medie eller udtryk, vil det sige, at der er plads til, at alle kan komme til. Og fordi der ikke er nogen forudbestemte roller, vil det sige, at alle har en mening om, hvad der skal være i showet. Ikke er nogen planlagte roller, vil det sige, at alle kan bestemme, hvad der overhovedet skal være i showet. Hvem skal spille hvilke roller? Hvilke roller skal der være? Musik? Ibi? Scene? Kostymer? Koreografi? Det går alt sammen an på, hvem der laver forestillingen og hvad deres forskellige kompetencer er. Så ligegyldigt hvad du bringer til bordet, så gør projektet din egen og brug alle de kompetencer du har. Spørg ikke hvad devicing kan gøre for dig, spørg hvad du kan gøre for devicing. Devicing som metode findes typisk i teaterensembles, men også i lidt mere pædagogiske teateruddannelser. Her er teaterproduktion nemlig ofte en kollektiv, ikke hierarkisk, ikke lineær produktion, men den er stadig lidt eksperimenterende. Det betyder, at devicing som metode stadig er lidt niche, men er langsomt ved at komme ind i den mere etablerede teaterverden på grund af dens nemme fokus på multimedieprojekter. Hvis man vil se devicing i en mere historisk kontekst, så beskriver Erik Christoffersen, som beskriver bogen Making a Performance, 2 måder, hvorfor devicing passer godt ind i samtidskunsten. Den første er, at det 20. århundrede er gået fra den konstruktivistiske og procesorienterede kunst, og er nu mere interesseret i, hvordan kunsten i sig selv er præsenteret. Bogen bruger readymaden som eksempel på kunst, der er lidt mere interesseret i at sige noget om kunst i sig selv, mere end hvordan kunsten var produceret. Marcel Duchamp skrev virkelig sit navn på en urinal i 1917, og kunstverdenen har aldrig været den samme siden. Sikke en legende. Bogen siger, at relationen mellem værk og subjekt har ændret sig, da det nu er tilskuerne, der bestemmer, hvad det er, der er kunst eller ej. Men på samme tid er det også kunstinstitutionerne, der sætter rammerne for, hvad der typisk er tænkt på som kunst. Dette skaber en situation, hvor alt og alle kan være kunst eller kunstner, så længe iscenesættelsen er, at folk opfatter det som kunst. Nummer 2 er, at vi går mere op i fortolkning, symbolik og artistisk kunnen nu om det. Der er ikke kun én definition på en kunstners essens, som åbner op for uendelige måder at udtrykke sig selv og selvopdage og selvudvikle. Devicing handler om, at ting hele tiden ændres, og det at man skaber noget fra bunden af, vil sige, at en skuespiller sammen med deres samarbejdspartnere kan gøre en performance mere troværdig og personlig. Teksten beskriver også, hvordan det har haft global betydning, men for vores formål er det her nok information. Nå, lad os snakke om det der konceptuelle devicing kort. Hvis man søger efter kun én måde at gøre devicing på, så kommer man til at have det lidt svært.
Da meget af processen er bestemt ud fra folks forskellige håndværksmæssige kunnen og kompetencer, så er det svært at sige, at der kun er én måde at gøre det på. Men et par af de ting, der går igen i de fleste beskrivelser af devising, er et fokus på en meget lang konceptuel fase. Det er ofte et fysisk medie, og der er ofte meget improvisation. Så det konceptuelle devising-kort, vi har her, er ikke den eneste måde at gøre det på, men det rammer mange af de store hovedpointer. Så lad os gå igennem. Kjølners kort involverer 3 forskellige faser, men den første fase, konceptudviklingen, indeholder sådan 4 forskellige ting, så vi takler bare dem på en gang nu. Kjølner siger også specifikt, at man skal færdiggøre hver eneste fase, før man begynder på den næste, som er noget, der er værd at holde i tankerne. Et klart koncept. En umiddelbar idé eller koncept, som kommer til at guide ens proces hele vejen igennem. Det er meget normalt at starte med en form eller et medie, og så dykke ind i tematikkerne senere. Rules as tools. Skab rammer og regler for processen. Vi ved, hvad vi arbejder imod. Nu er det bare at tænke baglæns til, hvordan vi kommer derhen. Din gruppekontrakter vil passe ind her. Generere materialer. Materialer menes her som abstrakte byggeklodser. Alle ens idéer og tanker omkring alt fra manuskript til scenografi. Magic moments. Hold øjnene åbne for det øjeblik, alle ens idéer skaber noget virkelig specielt. Hvad kommer publikummet til at huske, når de går fra salen? Hvordan forsikrer vi os, at de øjeblikke rammer så hårdt som muligt? Disse 4 ting går alle sammen under konceptudviklingsfasen, den første af de 3 faser på processen. Og det er først efter vi har fundet alle de her 4 ting, at vi kan bevæge os videre. Komposition! Vi har vores materiale, og vi ser funktionen og potentialet i det hele. Nu er det bare at vælge det, der faktisk skal bruges, og ende med at gøre det til noget færdigt. Iscenesættelsen. Vi har nu vores montage af betydning og æstetiske udtryk. Lad os vise det til nogen. Manglende i det her kort er noget som helst tidspunkt, man øver materialet, men det er fordi det er indforstået af bearbejdning af noget, man gør hele tiden. Selvom kortet er inddelt i faser, har jeg det svært med at sige, at man nogensinde stopper med at gøre noget af det. Det at skabe mening ud fra noget, man har lavet, og komme op med nye idéer og finde nye magic moments, det virker som mig noget, der sker hele tiden. De eneste ting, der sådan rigtig er fastslået fra starten af, det er den umiddelbare koncept og rolledelegeringen. Men selv de ting kan ændres. Angående hvordan du forstår kortet, så kan man sige, at kompositionsfasen enten er sådan 80% af arbejdet, eller at det er det sidste ryg, før man iscenesætter det. Kjølner siger, at selvom det meste af hendes tekst i bogen er dedikeret til materialedelen, så er kompositionsfasen ofte den sværeste. Hvis man føler sig usikker i den her proces, så har Lindsay Price fra theatrefolk.com et par råd til, hvordan du kan arbejde med devising. Fordi det er meget nemt at skyde idéer ned tidligt i processen, så er det vigtigt, at folk kan finde ud af yes-ande idéer. Men den slags åben modus tænkning har vi godt gennemtrænet igennem tiden. Da processen er lidt løs, sæt en timeline. De har det med at hjælpe. Devising er meget procesorienteret, men glem ikke publikummet, det er dem, der skal se det i enden. Og frygt ikke at fejle. Glemmerne til tak Lindsay, så skal jeg nok. Så det er den korte udgave af, hvad man har brug for at vide om devising. Man kan 100% finde mere information på det her emne, og der er sikkert mere i den der bog med skuespilleren på arbejde, som jeg ikke fik med her. Men jeg fik ikke lige taget bogen med hjem, så jeg var nødt til at summere for de billeder, jeg allerede havde. Jeg håber, at det her var en form for brugbar, og noget, som I kan koble til det show, vi laver. Præcis hvordan det skal kobles, det er jeres job at finde ud af. Men moin til jer, jeg vil lave litterligt hvad som helst andet nu.